og velkommen til aftens nyheder. I går, den 7. januar 2015, var hele verden vidne til et terrorangreb mod det franske satireblad Charlie Hebdo. Charlie Hebdo har fået stor international opmærksomhed efter jævnligt at have publiceret satiriske tegninger af flere religiøse skikkelser, herunder også muslimernes profet Mohammed, som endte med at skabe store konsekvenser. Ifølge mange danskere kunne de godt se Danmark som det næste terrormål, og derfor har vi været ude på St. Jørgens Skole Holstebro, som blandt andet er en meget multikulturel skole, og spørger folk om, hvor troede de føler sig, at de er, og om, hvad de synes om terrorangrebet mod Charlie Hebdo. Jeg synes, det er frygteligt. Jeg føler mig helt usikker. Jeg synes, alle muslimer de burde skrive ud af landet. De formerer sig fandme som rotter, og der bliver bare flere og flere af dem. Fuldstændig ligeglad med det, der skete i Frankrig. Jeg synes, det er for ringe, at vi græder over et par få personer, der er døde, når der er andre rundt i verden, som Palæstina og Syrien, der har brug for vores støtte. Og Frankrig er selv udenom det. De ved godt, det irriterer muslimer, det provokerer muslimer, når de trykker profeten Mohammed. Jeg synes, det er frygteligt, at de fremviser islam på den dårlige måde. Det er slet ikke islams hensigt at dræbe civile mennesker. Hvad synes du så om, at de bruger Guds navn i at dræbe mennesker? Jeg er helt rystet, fordi jeg er født og opvokset hjem, hvor jeg har lært, at islam er kærlighed og fred. Jeg synes selvfølgelig, at det er forfærdeligt, det der er sket. Og jeg synes, at det er skrækkeligt. Jeg kan ikke forstå, at man kan blive så vred over noget, så man slår ihjel for det. Man kan godt have forskellige meninger, og man kan godt føle sig krænket, man kan føle sig godt over tæerne, og man kan være meget uenig med andre mennesker. Men at slå ihjel for sin mening, sin holdning og sin tro, det synes jeg er det værste, der kan finde sted. Og jeg kan slet ikke acceptere heller, at de gør det i islams navn, fordi der stoler jeg mere på mange af de muslimer, man har hørt efterfølgende, som siger, at det er ikke deres tro, der giver lov til det, og at de også tager stærkt afstand fra det. Ja. Vi er da udsatte i Danmark, og jeg kan da godt forstå, at aviserne de har skærpet overvågning, og man passer ekstra meget på dem. Og hvis jeg boede i København og tit tog metroen, eller var ved den nyåbnede Nørreport station, så ville jeg da nok være bekymret, eller også ville jeg helt undgå det faktisk. Så på den måde påvirker det mig, at jeg tænker sådan, at vi kan ikke vide os sikre, fordi at det er sket i Danmark.